velkommen til vores ugenlige podcast her. Ugenlige podcast. Hvad er det, jeg starter, kan man lige for? Du ja, har jo store okay. kasser foran dig, kan jeg se. Jeg har kæmpe bunker her. Vi starter med Cherry. Hun har skrevet en ny bog i sin Foreigner Series, som jo er den 16. bog i serien. Det kører bare derudad. Det er en lang serie. Det er en lang serie. 239,5 for Tracker. Fantasy på højt niveau her. Det er science fiction. Er det science fiction? Undskyld, det ligner fantasy. Det er fantasy faktisk den race, der har 25 ord for had, med kun et ord for kærlighed, og der er rumskiber og strålepistoler. Ja, undskylder, at jeg ikke ved, hvor godt vi har Morten. Ja. Så har Felix Gilman skrevet The Revolutions, som er en helt ny bog her, som handler om foregår i Victorian England. Det er enormt inde i øjeblikket. Og den har okkultisme, den har spiritisme, den har... Det må du godt kalde for fantasy. Folk, der forsvinder på Mars. Så nej, det kan jeg ikke. Jeg bliver nødt til at sige, den er både science fiction og fantasy. Det er simpelthen et stort miskmask. Den koster 165. Det er retroaktiv fantasy. Det lyder sjovt. Så kom, og det kunne jo ikke undgå, William Shakespeare's The Phantom of Menace. Et nyt bevis på, at Lucas hugger fra. Som jo selvfølgelig er den fjerde bog i serien, men den første bog, der kom. Ja. Til 139,5. Og ja, Shakespeare og Star Wars, What's Not Læs to Like. Læs den ægte Star Wars novelle, før at Lucas ødelagde det. Ja. Med sin dårlige film. Ja. Så er der kommet nogle nye mangaer den her uge. Nogle nye serier, der er startet. Her har 12 Beast Volume 1. Harpy Girls Just Wanna Have Fun hedder titlen. Den koster 105 kroner. Og der er en synlig den her hovedperson, som virkelig, virkelig kun gider at sidde ved sin computer og intet andet. Han er godt nok arving til en hel dojo, så han må kun noget martial arts. Men han gider ingenting, indtil den her Harpy pige dukker til op. Noget? Til hvad for noget? En dojo. En dojo? Sådan martial arts. Men han vil bare spille på sin computer, og så dukker den her Harpy-pige op, og de er altså under angreb af kæmpe robotter, og nu har hun brug for hans hjælp, og straks så ser verden helt anderledes ud, og han skal ud og være en helt. Harpy girl. Barbie girl. Så har vi Let's Dance a Waltz Volume 1. Den her sådan generte pige, Hime. Hime betyder prinsesse, og hun er lidt træt af altid at blive behandlet som en prinsesse, men hun kunne godt tænke sig at lære at danse, hun kunne godt tænke sig lidt forandring af sit liv. Og lo and behold... Det er en prinsesse, ikke at danse. Nej, hun er ikke prinsesse. Hendes forældre bare kaldte hende, der betyder prinsesse, og det er hun lidt træt af. Sådan. Men hendes dansepartner viser sig at være en skolekammerat, som til gengæld absolut helst ikke vil have, nogen ved, at han danser, fordi det er jo ikke cool, vel? Tænk, hvis nogen opdagede, at han dansede. 90 kroner for første del af den. Så er der kommet Jeg, Mardakun and the Seven Witches, volume 1, Swapped with a Kiss. Den koster 90 kroner. Og handler om Ryu Yamada, som er sådan en ballademager, og som en eller anden dag, så skvatter han ned ad trappen. Han er i gang med at drille hende, som er den flinke pige i skolen, den dydige. Hvorfor føler jeg mig ude fra målgruppen? Ja, det ved jeg heller ikke, men i hvert fald skvatter han ned ad trappen, og kommer til tilfældigvis at kysse hinanden, og så viser sig, at han har den her evne, at når han kysser piger, så skifter de krop, så lige pludselig så hun ham, og han er hende. Wow. Og der går selvfølgelig lidt, de skal lige finde ud af, hvordan man får swappet tilbage igen, og hvordan man får løst de her store problemer. På den anden side, så giver det også nogle muligheder for så vidt som, at han kunne pludselig lære at få sin karakter op, han er ikke så god i skolen. Hun til gengæld bliver mobbet, fordi hun er den søde pige, så kan han give det igen, den, ikke også? Det er den kvindelige psyke. Lige præcis. Jeg kiggede lidt ind. Det første, han gør, er at løbe ud på badeværelset og åbne fortil, så han kan kigge ned. Det er rigtig japansk stil, det her. Så det. Aha. Ja. Spil. Kom. Star Wars og mig, eller? Det var faktisk på dage siden, det kom rent faktisk. Men nu har vi fået, så vi har nok af dem, så vi også kan annoncere, at vi har fået dem rent faktisk. Og hvis man nogensinde synes, at Star Wars X-Wing var fantastisk, men gid, der var plads på bordet til flere skibe, så er det simpelthen Armada, der er vejen frem. Man kan kæmpe, kæmpe store Star Wars-krige med Star Destroyers og X-Wings, og hvor en X-Wing måske var sådan her i Star Wars X-Wings, så er de så små her, ikke også? Og kan sidde tre på en plade, tre eller fire. De er så små fluer. Så ja, 799,5, og så er du parat til Stjernekrig for alle pengene. Så er der en god gammel kending, der er kommet igen. Sankt Petersborg. Det er en af mine absolutte favoritter. Det er kommet et nyt look. Det ser slet ikke ud, som vi kender det i gamle dage. Det har fået nyt artwork. Efter sine artwork med billeder af nogle af de forskellige kendte landmærker. Folk, som har udgivet spil, ikke? Nå. Ja.
koster 600 kroner, og den nye plade ser sådan her ud, og det adskiller sig ikke væsentligt, tror jeg, fra det gamle. Det, som adskiller sig i den her, det er, at til det gamle Sankt Petersborg, og Sankt Petersborg er jo et pengespil, der kunne man kun være 4 spillere, men de lavede en udvidelse til det gamle Sankt Petersborg med en 5. spiller. Den er inkorporeret i den her, dog med en option af, hvis folk synes, at det ville være rart at spille det som det gamle, så kan man spille den gamle udgave, eller man kan spille den nye udgave, så der er begge muligheder. Og absolut et af de bedste spil, der nogensinde er udgivet, efter min mening. Så okay. Det er godt, at det er kommet igen. Det er dyrt til 600, men ja, sådan er det. Vil du sige noget om tegneserier? Ja, der er kommet en stavl diverse album. Starter med en lille småting, der bliver optrykt fra Marvel for meget gamle dage. Det er anden af en del af den Battleworld, der vil blive introduceret omkring 1. maj, når Marvel starter deres Secret Wars op. Det er årets begivenhed for Marvel. Og den koster 285 kroner. Weird World. Weird World. Og det ser funky ud. Det er, der er ikke særlig mange fantasy-serier på markedet, så hvis man vil se lidt på noget rigtigt vaskeægte fantasy, så er det det her i hvert fald. Men som alle ved jo, så den 23. april, så har Avengers film premiere, og der er en skurk, der hedder Ultron med. Og det er Marvel jo ikke sent til at lige benytte sig af, så der er kommet helt graphic novel med en af de gange, hvor Ultron prøver at få Avengers ned med nakken. Om det så lykkes, det må Gud og vide. Og det er en original graphic novel, ikke? Den har simpelthen ikke været, den har aldrig været, har aldrig været i samlinger før. Ikke set før. Ikke set før, og den koster kun 200 kroner. Og det er Rick Remender, der har skrevet den, og han er faktisk en ganske udmærket forfatter. Rage of Ultron. Så er der kommet et meget lækkert optryk af en af de 5 bedste Batman-historier, der nogensinde er lavet. Og Batman er næsten ikke med i den. Det er Hardekims Origin, Mad Love af Bruce Timm. Det kommer en super deluxe hardcover, og den er simpelthen noget af det bedste, der nogensinde er lavet inden for amerikansk tegneserie. Det er næsten Batman Year One-niveau. Næsten Watchmen-niveau. Så læs, læs. Ja, jeg synes, det er fremragende. Der er nogen, der synes, den er underlig, fordi den er tegnet sådan børneagtigt, men tro mig, den er alt andet end barnlig. Fremragende, genialt at komme i den luksusudgave, den har fortjent i årevis. Mad Love. 200 kroner. Så der er en anden klassiker, der endelig er blevet samlet i en affordable edition. Filth. Grant Morrison for fuld udblæsning tilbage. Hvis du tror, en Grant Morrison-serie er forvirret, så er denne her plus for forvirret tilbage. Og den koster kun 2,45, men alt Grant Morrison er jo ved at læse, der ikke falder en brik af det. Og en anden genudgivelse. Ej, der er kommet top 10. Det havde jeg ikke engang set. Det er jo det gamle, Alan Moore's. Hvad hvis du er politibetjent i verden, hvor alle har superkræfter? Og det giver jo lidt problemer. Okay, til alle, og folk har alle mulige underlige former. Ja, det er da vores serie, alle folk er underlige. Simpelthen. Ja, men altså. Men her, men han klarer på problemerne i bedste Alan Moore-stil. Og det er godt. Det er rigtig godt. Og så er der kommet Injustice, baseret på et meget populært supercomputerspil, hvor alle tæsker løs på hinanden. Og en verden, hvor Superman er blevet bad, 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 bad. Og det er, så vidt jeg husker, tredje ben i serien. Den kommer også som billig udgave senere, og koster kun 190 kroner. Og jeg glemte så at fortælle, at Top 10 kostede 200 kroner. Så er der jo en Star Wars-film på vej, kommer til december. Og der er The Last Padawan. Det er jo efter, at Darth Vader og hans venner har udryddet næsten alle eleverne, så der er en elever tilbage, og hvad der sker med ham, osv. osv. Og det er også en ny Star Wars-serie, så nu kommer der 4. Det er den 4. af de nye Star Wars-serier. Og det træner kan man også få. Darth Vader og Leia. Og det er jo Disney, så de har deres prinsesseserie, og så er der den standard tegneserien Star Wars. Så drengene køber også en prinsesseserie. Nu må du ikke sige til min søn, så bliver han ked af det. det var også mere i meningen. Og så, Marvel har jo deres Civil War, der kommer 1. maj, men de siger lige sprunget på vognen med det samme med deres årlige begivenhed. Convergence, der var de næste 2 måneder, starter med nummer 0, hvor alt bliver forandret, og kommer de næste 2 måneder er der totalt kaos i DC-universet. På den underholdende måde. Så, og det er nummer 0. Og man starter altid med nummer 0, når man laver et begivenhed. Nå, det var det. Jeg tror, du glemte at sige, at de koster 32, ikke? 32 kroner, og det her koster 40 kroner. Så er der også tykkere. Så har jeg lige et par annonceringer. På lørdag, som jeg nævnte sidst, kommer Lars Stender herind og vil sidde og signere sin nye science fiction bog, Ice. Det foregår fra kl. 12 til 14, og man er meget velkommen til at komme ind forbi, hvis man har lyst til at slutte med Lars Stender, eller få signeret sin Ice, eller i det hele taget se, hvad foregår han.
Søndag den 19. i 4. Hvis man skulle have lyst til at komme ud og lege med os, så er der en stor tegneseriedag på Gentofte Bibliotek fra kl. 10 til 16. Og der vil være forskellige indlæg af blandt andet Palle Schmidt, Morten Søndergaard, hvem han så end er. Okay. Og Rikke Villersen. Det er en tåbe, der skal stå og præge opgøret ud. Ja, det er ikke godt. Så hold jeg endelig væk. Hvad hedder det? Vi regner også med at være derude med en lille stand. Og jeg har hørt i øvrigt, at der er den lille brugtmarked derude. Så hvis man går og leder efter tegneserier, man ikke har kunne finde, og sådan, så kunne det måske være at stikke næsen ud og se, om der er nogle andre, der gerne kunne tænke sig at komme imellem den af. Folk kommer og frembyder deres varer. Ja. Og i det hele taget tegner til at blive en hyggelig lille dag, der handler om tegneserier. En vild tegneseriebazaar. Ja. Endelig, sidst men ikke mindst, lørdag, søndag, den 25. 6. I den her måned, 25. og 26. Er der Sakura Festival nede på Lange Linje fra kl. 11 til 16. Og kirsebærtræerne har fået strenge ordre på at springe ud den weekend. Ja, de holdt i kort snor. Simpelthen. Er jo en to dejlige dage, hvor den japanske ambassade engagerer, og hvor der er alt, som er i japansk tema. Så der vil være te-ceremonier, der vil være optræden med store japanske trommer, martial arts, alt muligt forskelligt, som har med japansk regi. Der vil også være japansk mad. Det er selvfølgelig ganske gratis, for at gå tur langs en lang linje koster ikke noget. Og, dog ikke den japanske mad. Dog ikke den japanske mad. Den er faktisk lidt peberet, men den er også rigtig, rigtig god, kan jeg afsløre. Jeg har ikke peber i japansk mad, gør det? Vi har været der rigtig mange år i træk, og det er en rigtig, rigtig hyggelig festival, hvor folk er i godt humør. Så pak et tæppe og nogle drikkevarer eller et eller andet, og kom ned og slå ned på planen og hygge med os andre. Og se de hvide blomster. Lyserød. Ja, lige lyserød. Det er alt, hvad vi har for den her gang. Kan I have en rigtig god dag. Tak for nu. Hej.